Først og fremmest velkommen til FC Roskilde. Jo, tak. Hvorfor har du valgt at starte eller fortsætte karrieren lige netop i Roskilde? Fordi at jeg snakker med klubben, og det virker som et virkelig spændende projekt, og jeg synes, det er god fodbold, de spiller, så jeg kan godt se mig selv være en del af det. Og du har skrevet under på en aftale, som løber ind til vinterpausen. Hvorfor blev det ikke en længere aftale her i første omgang? Fordi vi nok lige skal se hinanden, og der er nogle ting, der skal spille rent personligt i forhold til, hvad jeg laver ved siden af. Så det er derfor. Men jeg tror på projektet, og jeg håber da også på en forlængelse, når vi kommer dertil. Og du har tidligere spillet i FC Nordsjælland og også i HB Køge. Hvad kan du ellers fortælle om dig selv? Jeg er lige blevet skolelærer, og så elsker jeg at spille fodbold. Så er jeg sgu en glad dreng, synes jeg. Så jeg kommer lidt op i år. Og du kommer ind på det her Roskilde-hold, som har gjort det rigtig godt i den seneste sæson. Hvad tror du, du kan tilføre rent spillemæssigt til det her hold? Selvfølgelig noget erfaring. Kvæg er jeg lidt ældre end mange af de andre. Bare spillet en masse fodboldkampe. Ja, så håber jeg også et teknisk godt niveau. Det er nogle gode spillere, og vi vil gerne spille fodbold, og det håber jeg, jeg kan blive dommer. Og hvilke andre forventninger har du ellers til din tid her i Roskilde? At vi spiller nogle gode fodbold, vinder nogle masse kampe og kommer til at gøre det godt her i efteråret. Og du kommer til at spille i nummer 26 i den kommende sæson. Er der en speciel grund til, at det blev lige netop nummer 26? Ja, det kan jeg nok ikke løbe fra. Min bror spillede i det i Nordsjælland, og det har betydet meget for ham og også for mig, så derfor 26. Og på søndag venter så den første kamp her i Nordic Bet Ligaen, hvor I skal møde AGF på udebane. Hvad tror du, det bliver for en kamp? Først og fremmest tror jeg, det bliver en rigtig, rigtig god kamp. Det er to hold, der gerne vil spille fodbold, så jeg håber på en god kamp, hvor der bliver scoret en masse mål. Forhåbentlig fra vores side, og vi vinder kampen. Og selvom du næsten lige har skrevet under med Roskilde, har du alligevel trænet en del med holdet. Hvordan tror du, at det her hold vil komme til at kunne klare sig i første division? Jeg tror, vi kommer til at klare os godt. Selvfølgelig er der lang vej til toppen, og sådan noget, men jeg tror da helt klart, at vi kommer til at blive i Nordic Bet Ligaen. Så jeg tror, vi kommer til at gøre en god fodbold.